Velkommen tilbage til noget mere Bioshock, ikke? Ja, vi skal lige starte med en cyklisk start, ikke? Jeg skal sige, det er faktisk et stykke tid siden jeg sidste spillede. Det er 10 dage siden jeg sidste spillede, kan jeg se. Så ja. Så hvis jeg ikke er helt med på alting, så fordi det er 10 dage siden jeg sidste spillede. Jeg tror vi skal den her vej. Gå lige den her, ikke? Hvad skyder de med? Fucking missiler. Hvorfor kan du bare den? Hvad gør vi lige her? Jeg gør lige begge skade ved det her. Ja, det gør måske lidt. Prøv lige her. Jeg tror vi har mistet den her. Vi prøver lige igen, ikke? Vi prøver lige igen. Det er hurtigere den her. Hvorfor? Gjorde den ikke? Lol, hvad? Nej, det er lol. Ja, det. Men hvis ikke det giver mig, hvis det ikke giver mig, hvorfor ikke det giver? Fuck that. Vi køber en ny. Det er så. Vi starter overhovedet ikke langt tilbage, eller... Hvor fanden starter vi henne? Der kom ikke lige ind. Jeg håber ikke, vi skal være en lille. Slap af, okay? Slap af, det er en stol. Ud af tv. Hvad har du det i dag, Tim? Så skal du om bare sådan en kedeligt smil. Hvorfor så kedeligt? Tak for det. Giver mig bare pinligt tavshed, det skide fjernsyn der, altså. Altså. Det er lidt kedeligt. Det tæller jeg ikke, altså. Det er ikke
Var det en knap, jeg ikke skulle trykke på? Skal vi spille? Skal jeg, tror jeg. Throw objects at foes. You can even catch grenades and throw them back. Åh, så kan vi kaste ting tilbage igen. Det bliver sjovt. Det er sjovt. Gider vi? Det gør vi. Så de alle sammen sindssygt, hvis de gør alt her på det hele tiden, altså. Ked. Nå, men jeg tror muligvis, vi skal derhen, men skal vi ikke lige tjekke det andet ud her først? Det lyder som en god idé. Du er der, vi ser jo, eller der vi kommer ud fra. Jeg ved ikke, hvad der er derhen. Så hyggeligt, altså. Wow. Og styrer man sig ikke. Bum. Bum. Ej, du ikke rammer her. Au. Bum. Jeg har ingen. Hvad er det? Det spasser sådan helt ud. Hacker, kan man hacke de der? Jeg kan huske det. Jeg går ikke derhen. Jamen, så må vi da hellere derhen, hvor jeg var før. Som så må være herhen. Eller... Hvad var jeg? Ja, jeg tror vi er den rigtige vej. Altid noget. Det kan jeg ikke se noget problem. Hvem var der en, man skiftede skud? Det kan jeg ikke huske, nemlig. Ja, det er GF. Det er nok granater. Ja, det har jeg også lige.
Oh, so the German prison camp, they put me to work on genetic experiments on other prisoners. They call me das Wunderkind, the Wunderchild. Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of the head. All they care about is why is this one born strong and that one weak? This one smart, that one stupid. All that killing. Ah, no, stop. Okay, I hope I see you quicker than that. Det var vist ikke den der. Den har vi lige hørt. Nå, det er ikke hørt, så vi hørte den. Genetic experiments on other prisoners. They call me das Wunderkind, the Wunderchild. So, Germans. All they can talk about is blue eyes and the shape of forehead. All I care about is why is this one born strong and that one weak? This one smart, that one stupid. All that killing. The Germans could have been interested in something useful. Ja, men vi synes, vi vil se, hvad her, for det synes jeg, det er sådan ikke okay. Og det er virkelig ikke godt, hvis det skal ske hver gang, men det er det sker nogle bare, så det er ikke ham. Oh, hvad? Så tager bare hen, jeg tager alt op på hånden. Up, jeg kan plads til hele min hånd. Men hvad fanden gør vi lige her? Åh, oh, så tager vi lige op. Hvad gør vi lige her? Åh, oh, I got it, I got it. Det gør måske lidt ondt, men igen, bare når man skifter skud. Der er ikke... Ah, sådan. Okay. Tak, game. Super. Der. Så... Åh, oh, det var en alarm på et eller andet. Jamen, vil du ikke blive gående, okay? Hello, don't you disrespect me! Okay. Okay. Kan vi komme her igennem? Fuck dig, spil. Væk med jer. Det er sådan godt for mig til at dø, men ja. Åh! Ja. Nej, ikke. Creepy thing. Jeg er egentlig ikke særlig. Åh! Oh.
Det er meget bedre. Hvad er det? Så er det deres ting. Er der ikke nogen skyder her på? Nå, fuck. Men bliver vi taget dem, tror jeg. Okay, så har vi taget alt deres ting. Skal vi have igennem eller hvad? Der er noget der. Så... Hvad er det lige vi skal gøre? Det... Hvor ligger han her? Okay, hvor er vi? Det er mest det, jeg lyder. Vi er her. Så vi skal... Den her. Vi skal ind i sådan et rum, ikke? Så jeg tror, vi skal... Vi skal ikke den her. Vi skal den her vej. Jeg vidste jo godt ikke. Det er sgu ikke. Ja. Vi skal op og træde. Nu vær med at... Jeg tror, jeg bruger den her. Det er for tro, hvis du ser godt. Nej, det kommer ikke til at ske i dag. Du får mig ikke den her gang. Hvor synes jeg hen? Det er synes ikke lige så meget mening, det her. Skal vi have ud? Er det det, jeg mener? Okay, der er noget, jeg skal gøre derhen, kan jeg se. Det er ikke meget, fordi du ved der. Jeg kan ikke lide den. Det er på, så ja. Approaching your little sister is a criminal offense. Do not approach the little sister. Nå, okay, så det er også der, det er der. Okay. Hvor er du? Ha! Okay! Fine! You'll be back! I don't want to hurt you, but sometimes I have. Kom her. Fine. Just let him bleed. Jeg er lige her, så kan jeg stille dig efter mig. Hvad fanden? Bare lidt tennis. Au. Hvorfor fløj den igennem mig? Det giver ingen mening. Okay, nu... Hvorfor har vi ikke gjort det, ikke? Hvorfor kommer I til ny?
Ah. Ja, jeg tror måske, jeg ved, hvad jeg skal. Helt præcist. Kom her, kom. Skal vi vinde, ikke? Kom her. Nej, det var jo ikke det. Hvorfor? Come on. Come on. Hvorfor går I lige tilbage? Det kan ikke mening, hvis I bare kommer for at dræbe mig igen. Det kan bare sådan en hel række af folk, der bare står og venter på det der. Kom nu her. Følelse sætter han også. Sådan der, du. What the... Ja, ved du hvad, vi... Det er probably den person der, han lige hedder. Nej, det var det ikke. Okay. Nå, men jeg tror, jeg skal til at afslutte på en episode her, så tak fordi I så med. Indtil vi ses næste gang, så må jeg det godt. Hej hej!